Ja. Nej, chat! Jeg tror, jeg får strukket lår. Du skal lægge den første ind, du bliver der noget lort. Den også var den nu. Hvorfor skal I alle sammen stå, når jeg kigger? Ja, sådan er det. Hvor er det irriterende? Når du falder til brød, så står vi andre. Jeg skal gøre sådan her. Det er den der video, vi skal have dig. Man kan godt bruge det.